Analyse af den grimme ælling. Det er et kunsteventyr, da vi har magiske tal, Tommel op. en kendt forfatter, Tommel op. en morale, Tommel op. runde personer Tommel op. og udvikling. Tommel op. Det vi ser her er aktantmodellen, hvor vi kan se hjælperen, som er bondemanden. Det var ham, der hjalp ællingen op fra isen. Subjektet er ællingen selv. Modstanderen er de andre dyr på gården. Giveren er tiden, hvor ællingen udvikler sig. Objektet er ællingens mål om at blive accepteret, og modtageren er ællingen selv igen. Personkarakteristik af den grimme ælling. Den grimme ælling udvikler sig fra starten af historien til slutningen af historien. Den går fra at være grim til at være smuk. I starten af historien er ællingen anderledes fra de andre. Den er utrolig grim. Den bliver utrolig følsom, da den bliver mobbet af de andre dyr. Men efter den bliver smuk til slut, er den ydmyg. Temaet i denne historie handler om at være anderledes. At skille sig ud fra mængden. Være den eneste ene, som bliver mobbet og bliver holdt udenfor. Temaet kan også være noget med udvikling igennem livet, hvilket ællingen gør. Budskabet i denne fortælling handler om, at man ikke skal dømme folk ud fra hvordan de ser ud, men hvordan de er indvendige. Det er samme princip som ordspillet Don't judge a book by its cover. Altså, man kan ikke se det hele ved kun at kigge udefra.